Hej, mit navn er Martin Schultz. De fleste der her på YouTube kender mig nok for mine tutorials om hvordan man laver en hel masse forskellige ting på computeren. Men jeg har jo faktisk også en side, som jeg har sagt i alle mine tutorials, der hedder gamespiller-dk.dk, hvor jeg laver anmeldelser og putter browserspil ind, og hvor jeg har nogle downloads af programmer, og der lægger jeg også mine tutorials ind. Og det er sådan, at jeg vil være en lille smule træt af at lave anmeldelser. Jeg har ikke så meget lyst til det mere. Så derfor så søger jeg en ny, eller to nye anmeldere til min side. Så kan der godt være tænke mig at ske, hvad jeg så skal lave på siden, hvis jeg ikke laver anmeldelser. Men altså det jeg vil lave, det er jo at opdatere siden med de opdateringer, der skal være. Som hvis nu der sker en nyhed eller noget, og sætte nogle nye browserspil ind og sådan noget. Og jeg laver også, men jeg bliver ved med at lave tutorials. Det er bare anmeldelser, jeg sådan lidt ved at lade træde med, jeg vil gerne holde det på siden. Hvis nu du er en af dem, der gerne vil være anmelder på games.dk, så kommer du godt nok ikke til at tjene noget, eller tjene nogle penge eller noget. Så hvis nu du gerne vil det her, alligevel også om du ikke tjener penge på det, så skal du tage det som en hobby, og ikke gøre det alt for meget selvfølgelig. På et tidspunkt, hvis du af dine anmeldelser kan gøre siden rigtig kendt, så jeg får en hel masse nye besøgende, så kan det være, at jeg laver en shop inde på siden, eller at man kan donere eller sådan noget. Og til sidst, så kan det være, at man får nogle penge ud af det. Og for at skulle kunne blev anmelder her, der er man nødt til at sende en mail til mig. Og i den mail skal der stå din anmeldelse, dit navn, din e-mail, din alder. Hvis du har Skype eller MSN, så skal det også stå der. Og det er egentlig det. Så når du skriver din anmeldelse, så skal du også huske at give den stjerner som jeg bruger lyn i stedet for, fordi at ja, hvis du ser på logoet, så kan du godt se hvorfor. Ja. Der er også nogle regler for at lave de her anmeldelser og sende dem til mig. Det er for det første, at man ikke må kopiere noget selvfølgelig. Hvis du kopierer noget, så kan jeg meget nemt finde ud af det, at du har kopieret det, og så kommer du ikke med. Og du må gerne skrive mere end en anmeldelse. Du må gerne skrive tre anmeldelser eller sådan noget. I en e-mail eller i tre e-mails. Så er der nok lidt mere chance for, at du kommer med. Fordi at, hvis det er nogle gode anmeldelser, så skriver det tre gode, så kan jeg se, at du er en aktiv person, eller hvad vi skal kalde det, som der godt kan lide at lave anmeldelser. Det tror jeg egentlig var det. Så hvis du gerne vil være anmelder i games.dk, og få dine anmeldelser vist til alle mulige forskellige mennesker, så skal du bare sende en anmeldelse, eller to, eller tre, til min e-mail, eller min arbejds-e-mail, hvad vi skal kalde det, som er web-master-games-dk.dk. Links og regler, altså den fulde beskrivelse af regler og links og min e-mail vil også være i beskrivelsen, som du kan se nede i bunden, eller ja, lige nede under filmen. Tak.